Har lagt mærke til, hvordan vi nogle gange bliver sådan lidt 5 år over de ting, vi skal holde os fra eller ændre. Jeg mener, nogle gange så skal vi måske passe vores seng, eller vi skal lade være at spise den kage, eller vi skal lade være at drikke det glas vin. Og så føles det bare så hårdt og så uretfærdigt. Og hvordan er det nu lige, den 5-årige reagerer, når hun får at vide, du skal altså i seng? Kæft, det er snyd, jeg vil ikke i seng nu. Eller nej, du må ikke få den der kage. Jamen, jeg vil have kage, det er snyd. Så prøv en gang at overveje, om der kunne laves en lille smule mindset-arbejde. Hvad er det, du tænker, når du siger til et lille barn, at hun skal i seng? Tænker du, gud, hvor er det synd for hende? Eller tænker du egentlig over, hvorfor er det vigtigt at tage ansvar for, at hun kommer i seng? Eller tage ansvar for, at hun ikke spiser mere slik og får ondt i maven? Hvordan kan du vende det til det, som du har brug for at minde dig selv om, når det er, at du synes noget er uretfærdigt?